Velkommen til TV Energy. I dag har vi samlet filmholdet og taget ud på Dong Energys arbejdsplads, hvor vores reporter Maria Lind er sendt ud for at lede efter Jakob Knust, vindeksperten. Tak til studiet. Jeg står her ved Dong Energy, hvor jeg vil prøve at få fat i Jakob Knust. Nu er vi altså kommet tættere på Dong Energy, og jeg tror, det er Jakobs bil, der holder derhenne. Kom. Jakob, kom. Ja, her. Jakob, kan jeg få et hurtigt interview? Ja, jeg har et møde her om et kvarter, så et hurtigt kan jeg godt lide noget. Jakob, kan du fortælle seerne lidt om, hvem det er, du er? Ja, jeg hedder Jakob Knust. Jeg er ansat hos Dong, og jeg ved meget om omdannelse af vindenergi. Og vindenergi, det er en af mine helt store styrker. Jakob, kan du fortælle seerne om, hvordan man omdanner vindenergi? Ja, altså, de fleste kender jo til en vindmølle. Altså, når der kommer vind, så udnytter vindmøllen vindens energi og omdanner det til elektricitet. Det vil altså sige, at når der er vind nok, så begynder vindmøllens vinger at dreje rundt. Det gør de blandt andet fordi, at når vinden rammer vingerne, skabes der et overtryk på den ene side og et undertryk på den anden side. Så jo mere tryk, der vil komme på indersiden af vingen, jo hurtigere vil vingerne dreje rundt. Og den vil derved generere strøm. Hvordan kan det være, at vi går så? Jeg skal altså snart. Mit møde starter om 7 minutter, så skal vi ikke begynde at gå? Jo, det kan vi godt. Okay, Jakob, hvordan kan det være, at vi går så meget op i vindenergi her i Danmark? Som sagt, så får vi meget af vores energi her i Danmark fra netop vindenergi. Og grunden til det er, at vindenergi det er en fornybar ressource, som altså ikke, hvor vi altså ikke løber, altså vi løber jo selvfølgelig ikke tør for vind. Det gør vi ikke. Nej, det er vi enige om. Og så forurener det heller ikke miljøet. Og det er derfor grøn energi, som vi her på Dong laver. Siden at der er 30% af elenergien bliver lavet med vindenergi, er der så ikke store firmaer som os? Jo, altså der er for eksempel SE og CS NVE, som konkurrerer med os fra Dong. Men vi er stadig den største havmølleproducent her i Danmark. Og selvfølgelig også den største sælger af grøn energi. Vi leverer grøn energi til blandt andet Sverige, Holland, Tyskland og England. Men vores helt store konkurrent kommer fra Sverige og hedder Vattenfall. Men altså, vi har måske gjort dem til lidt større fjender, end de i virkeligheden er, fordi det netop er svenskerne, ikke? Hvordan kan det være, at I har kastet jer over lige præcis vindenergi? Vi så det som en mulighed for at få energi ud af en fornybar energikilde, uden at forurene vores omgivelser. Vi mente, at det måtte være fremtiden, for den tid, hvor de ikke fornybare energikilder de er opbrugt, ja, så må en fornybar kilde træde ind i billedet, og vindenergi det er en god kandidat. Er der ikke nogen ulemper ved vindenergi? Ja, altså det er meget dyrt at lave grøn vindenergi. Det koster rigtig mange millioner bare at få lavet en vindmølle. Og hvis den skal monteres på havbunden, så koster det endnu mere, og der er store problemer ved det. Forskellen på et vandværk og en havvindmøllepark, det er for eksempel, at vinden den kommer og går, mens at vandet det bliver ved med at komme. Og derfor så er det svært at forudsige, hvornår vinden kommer. Og ja, hvem siger, det skal være nemt at lave grøn energi? Vi kan lige nå et sidste spørgsmål. Hvor ser jeg selv om 20 år? Jeg tror, at udnyttelsen af vindenergi vil være verdensomspændende. Og jeg tror at specielt, at vores havvindmølleparker og bare vindmøller, de vil både være større og kunne generere mere strøm. Jeg tror, at alt vil være større, og man har fundet en måde, hvor man ikke skader naturen på samme måde, som man gør i dag. Ja. Tak for det. Vi siger tak til Maria Lind, og så mere næste gang, hvor vi får besøg af investeringseksperten Andreas Havbjerg. Og det næste, vi skal til, det er som sagt... Toilettet, det er næste, vi skal til, det er som sagt... Jeg skal skide. Det er så ligegyldigt. Prøv at se.
Ja, vi skal tage et selfie. First, let me take a selfie. Hvor er du? Jason. Jason Derulo. Get jazzy on. I'm that flight that you get on.